Godmorgen. I dag er det mig og Amelie, der skal lave en YouTube-video. Hvorfor? Jeg skal gøre det, hvor vi står. Vi skal faktisk lige fortælle, hvad det handler om. Mit hår det er blevet rimelig langt, så hun tænker, at måske skulle hun klippe mit hår lidt. Så Amelie, hun mener godt, at hun kan klippe mit hår med den her saks. Og hvis det går helt galt, så har jeg sådan en maskine, hvis ikke det bliver helt, som vi håber. Men der er lige en advarsel. Ikke gør det her at home. Ja, man skal ikke gøre det her hjemme, medmindre man har fået lov af sine forældre. Hvad siger du, mor? Hvor mange penge bruger jeg egentlig om året på at klippe hår? Ej, men lige hun har sagt, at hun gerne vil gøre det gratis, så tænker jeg, det er værd at give det en chance. Så here goes. Hvor meget erfaring har du egentlig med at klippe hår? 20 timers erfaring, eller? 20 sekunder. Nej. Bare lov mig en ting, at du klipper det alt for kort, fordi hvis det bliver klippet for kort, så er det ikke så godt. Det ved jeg. Okay? Er klar? Altså, okay. Kan den klippe det? Ja. Sådan. Så er vi i gang. Det har jo en vis længde her. Ja. Det må gerne være lidt kortere, og så må det være helt kort i siden. Så det er halvdelen af længden i toppen, og så halvdelen af længden i siden, hvis det giver mening. Fordi det er kortere her jo. Ja, Oh my gosh. Men du må se, hvad du synes, der giver mest mening. Ja. Skal du bruge den her? Har den der? Ja, ja. Okay, perfekt. Så er vi klar. Hvordan er det, at vi har til frisør til videre, far? Det er meget hyggeligt. Men jeg synes, at det koster én sæt. Hvad? Så vidt jeg kan se, har jeg brug for, at jeg lige gjorde det der. Mhm. Det kommer nok til at tage lidt tid. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, det kommer til at tage lidt tid mindst. Mhm. Kan man få te, når man er til frisøren? Det kan man godt, hvis mor laver det, hvis min mor gør det. Min patient kunne godt tænke sig te. Patient? Du ved, hvad jeg mener, far. Kun? Ja, kun. Værsgo. Har du kaffe? Så er du serveret? Tak. Skal du også klippe, skat? Nej. Altså, ja. Men lige får lov til at øve sig på mig først. Du sidder bare helt stille, ikke også, far? Jeg sidder helt stille. Sådan der. Ja, hvad sker der nu? Der er meget langt den her side også. Det kan jamen, jeg skal nok klippe det igen. Jeg klipper lige den anden side. Okay. Hvordan kan du lige det indtil videre på? Dengang jeg var barn, der klippede farmor faktisk mit hår. Sådan altid. Farfar sagde altid til mig, at grunden til, at han tabte sit hår, det var fordi hans hjerne var ved at blive så stor, at håret det blev skubbet ud. Ups. Hvad mener du? Jeg klippede dit hår. Ups. Jeg klippede dit hår. Jeg prøver mit bedste, okay far? Du klarer så godt. Don't do that at home. Skal jeg smile, eller skal jeg græde? Bare, du må bare ikke klippe dig i fingeren, vel? Oh. Og nu kan jeg da mærke, at du virkelig får klippet. Vi kommer til at se godt ud efter her, far. Fedt. Jeg tror virkelig, du må have nogen til at hænge mere ud med dig. Tror du det? Mm. Det vil være fedt. Men du skal bare lade være med at tage det op, fordi ellers kan man så se, hvor dit hår gror fra. Okay. Måske skal du klippe lidt i den anden side også. Det gør jeg også, jeg ved, hvor jeg er færdig. Side derovre. Okay, der sker noget. Nu skal jeg over i den anden side. Yes. Det ser okay godt ud. Mhm. Bare prøv at se her, hvor meget jeg lige klipper. Åh ja. Jeg synes, det går godt i tider. Mhm. Mor! Jeg er lige... Kan du ikke? Kan du ikke? Det er helt afvist i den tid. Den er tot der. Jeg kan ikke få den ned. Ja, nej. Altså, du er ikke færdig nu, jo vel? Nej, jeg er ikke færdig. Op. Det er meget fedt. Ja, ja. Det kan være, det bliver en helt ny frisyr. Jeg har sådan helt kort foran, og så lidt længere bagved. Hvorfor er det egentlig, jeg skal have den her ting i håret? Det er fordi, jeg skal klippe dit hår indenhold her. Nå. Det er bedre for mig. Det er faktisk godt, det her. Mm-hmm. Det er meget kort, det her. Undskyld! Ja, det må jeg nok sige. Det er en flot klippet kort. Ja. Jeg synes, der er noget her, der stikker lidt op. Når man tænker på det din første gang, så synes jeg virkelig, det er godt godt. Du gør det godt, skat. Tak. Ikke det der, bare. Undskyld. Ej, nu kommer du til at klippe forkert. Hvorhen? Den her er lidt kortere end den her. Ups. Du kan lige klippe det der, jeg lige har lavet. Det er også svært at klippe med den her. Den kan nej, det er fint. Den kan ikke klippe. Det er fordi dine hænder er for store. Åh.
se. Nå, lad os se på resultatet. Det er meget kortklippet i kanterne. Og så er der lidt langt her. Okay. Du har gjort det så godt, Emily. Tak. Det sidste etape, det er maskinen. Ja, jeg skal bruge en klippe. Ja, det ligger derovre ved siden af, jeg skal have den. Åh, ja, jeg kan se. Den bruger vi til det, så den kan bare, så den ikke bliver vigtigt. Åh, det er smart. Er du klar, far? Ja, er du klar? Har du sat den på den rette indstilling? Ja, den er på 10. Åh, Alice. Den skal være på 10, ja. Har du styr på den, Alice? Okay. Åh, åh. Okay. Er du klar? Ja. Skal den da? Nej. Åh, der sker ikke noget. Sker der ikke noget? Den er beregnet til alt kropshår. Hvad gør du sådan forsigtigt? Så gør du sådan her. Wow, det kommer til at tage lang tid, det her. Det virker. Nej, det er med at prank mig. Jeg pranker faktisk. Jeg mener det helt ærligt. Det er helt ærligt, det virker ikke. Den tager det lidt. Den tager 5 hår ad gangen. Ja, men så mange hår har jeg da ikke på hovedet har. Det kan nok komme. Det skal bare have lidt tid. Jeg vil give mig en time. En time? Du bliver bare jo skaldet lidt. Du bliver en skaldet type, far. Ja. Jeg ringer lige til David for at høre, om han har en maskine, som virker bedre. Ja. Oui, Dave, ça va? Ça va, t'es chez toi, là? Ouais. Est-ce que t'as une tondeuse pour les cheveux? Non, pour la barbe, oui, mais pour les cheveux, non. Pour la tête, non? Ah. Mais aussi, David har en til skægget. Hvordan ser det ud lige nu? Det er ret slemt. Er det det? Ja. Tror du, det kan lade sig gøre, at jeg kan klippe den med den her? Nej. Tror du ikke det? Seriøst. Det her, det kommer til at tage hele dagen med, fordi den løber tør for start, inden jeg er færdig. Oh my God. Hvad er det dog, jeg har kastet mig ud i, altså? Hvad har du lige, når du er lejt? Jeg har fået klippet det her. Hvordan går det? Fortryder du? Don't do this at home. Nej. Du har sådan en mohawk deri. Ja, du har. Ej, skat. Ej, det er lidt slemt. Jeg havde engang en mohawk. Nej, men det er... Det var meget pænt, kan jeg huske. Det er det stadig mere. Ej, nej. Oh my God. Altså, hvis man sådan tager meget ned fra her, så ser det faktisk okay. Nej, Emil, det ser godt. Men det er jo gør at komme herop, ikke? Så begynder jeg... Ej, nej. Oh my God. Er det bedre end før? Nej. Er det ikke bedre end før? Nej. Det var bare en ommer. Det var ikke godt. Nu har Emil kapituleret og er ved at ringe til en af sine andre holdkammerater for at høre, om han har hårklippermaskine derhjemme. Jo, Alex. How are you? Are you at home? Do you have like a machine to cut the hair? And it works for hair like for like 1 centimeter. You think I can borrow it? I'm in trouble. Are you sure you want to see? What happened? I cut his hair first, but he didn't like it, so he used that, and then it's gone a little out of help. Oh, I have a trimmer for you. Okay, cool. Good. Okay. The good news. Good news. Yeah. Jeg gør det aldrig igen. Jeg har meget tykt hår, men altså... Du har sådan en skatteplæt til siden. Tak, Alex. Okay, lad os se, hvad der sker. Oh my goodness. This is daddy. Promise me, never again. Never again, honey. Do not do this at home. No, do not do this at home. Alex, come to... What did you do?